Thank you. Dukken skal være nogen imod. Og det kommer an på, hvis jeg skal spille duet, så går den ikke. Og vi spiller duet. Ja, jeg skal spille duet.
Ja, så går den ikke. Så skal vi tage til at slå kun. Så går det ikke, fordi det er en kunst, der var også på, at der var to, der ikke skulle spille. Så har vi kunne gøre den. Så har vi godt kunne lave den, ikke? Vi skal lige... Og så I skal ikke spille dumme i to. Nej, det ved vi ikke. Åh, det skal ikke. Ja, vi ved, at vi kan bare sætte den der. Og nu, ja, det ved jeg, kan man skrive to spil ud? Ja. Ja, det skal bare være op. Ja, så kan vi så kan I godt tænke sig. Nej, vi må ikke tage sikken derinde. Det kan vi bare skrive det. Og nu om der kigger. Det ved jeg, kamera og sikker.
Tak.